ligger sgu godt på vejen. Og vi er ude at køre en Kia Ceed. 1,6, 115 heste, faceliftet udgave, Tech-Gear, Exclusive. Der er noget læderret, vi har indbygget noget fartpilot herover, og vi har noget anlæg her, og så skal vi lige holde øje med, hvad vi laver her. Ja. Og der er Bluetooth indbygget. Klimaanlæg selvfølgelig. Skulle være blevet støjdæmpet. Det tror jeg nu også. Altså, der er ikke den der sådan diesel-lyd, synes du det? Overhovedet ikke. 6 gear. Den føles faktisk anderledes end... Den føles virkelig anderledes end forgængeren. Det var mere sådan kontant på en eller anden måde. Så er den stop and go. Men den der knap dernede, den er noget pjat. Du får sådan lige en centimeter mere til sidst. Nå. Det var i speederen. Ja, i speederen, ja. Og så er det jo et stationcar-udgaven, vi er ude at køre i. Jeg ved nok ikke lige, hvor jeg kommer hen. Jamen, den har der kræfter. Kan man køre det her lidt ned?